Goddag. Goddag. Jeg hedder Grete. Grete, du skal lige stille dig over på X'et der. Tak. Og hvor gammel er du, Grete? 57. Du er 57. Nå, er du syg? Hvad siger du? Er du blevet syg? Nej, Okay. Det var bare en jeg er tusse. ikke syg. Jeg er Okay. lidt hæs i stemmen. Okay. Det er Jeg sikkert har bare. en lidt rusten stemme nogle gange. Nå. Okay. Så Hvad skal du synge for os i dag? jeg skal give et rapnummer. Okay. Lad os få det rap-nummer der. Ja. Jeg vil gerne lige varme lidt op, så min stemme ikke var rusten. Så jeg vil gerne lige sådan stå lidt og... Er det okay? Hvis du har lyst til at stå sådan. Det er til mit barnebarn, Malte. Jeg har skrevet det her nummer. Og det var til hans navnedag. Han var næsten 8 måneder. Så jeg havde lært ham lidt at kende. Og så lavede jeg Nu skal vi i gang, Grete. Ja, okay. 1, 2, 3. Hej, Malte. Pludselig var du der. Smil på læben. Ups. Jeg har ikke fået varmet op. Hej, Malte, pludselig var du der. Silkeblød og med bare tæer. Smil på læben, altid. Hej, Malte, pludselig var du der. Silkeblød og med bare tæer. Prøv at stop. Ja, Stop. altså, det Jamen, ved du hvad? duer ikke, når jeg ikke har varmet op. Nej. Det duer ikke med en rapsang. Nej. Det kan jeg, ved du hvad? Simpelthen ikke. Ved du, det kan jeg godt forstå. Så må jeg prøve at synge noget helt andet. Må jeg Ja, det? kom med den. Kom med den. Veronica, Veronica, hvor er din blå hat? Din elskling leder efter den i din mørke nat. Din elskling er forsvunden. Tusind tak. Okay, ja. Ved du hvad? Afstemning. Jeg tror sgu ikke lige, det er det, vi leder efter. Er det? Jeg ved ikke. Drenge, hvad siger I? Jeg siger nej. Remy? Jeg siger nej. Og jeg siger også nej. Men tak, fordi du kom. Ja, det er okay. Hej, hej. Ja. Aha. Det gik ikke. De ville ikke have en, der var så rapkæftet. Det var da bare synd for dem. Det var ret strengt. Det synes jeg. Det var meget modbydeligt. Helt ærligt. Jeg synes ikke, det er i orden, det de gør. Det kan du godt pakke sammen, altså. Hvad vil du her? Det er ikke det, vi har brug for. Det var slet ikke den der venlige, rare, smilende blakmand. Det kan vi ikke bruge. Færdig slut. Ikke en chance. Jeg tror, at hvis du bare får lov at varme op, så har det været helt fantastisk. Hvis de vil have en verdensstjerne, så skal de sgu da lade en varme op, altså. Og ikke man kommer med en indkøbspose, kom ind og sæt dig. Det er da dosk. Det er da rådent. Fuldstændig rådent skød. Fingeren ned af ingen smiley. Det er ikke fair. Så kan de smile nok til mig, da vi står og siger juhu, når de kommer. Det giver jeg ikke en skid for, helt ærligt. Det er i hvert fald ikke eksakter. Overhovedet ikke. Det er glamour og gøjl og penge og fjernsyn og ikke en skid andet. Der var noget, der var for farligt. Der var en, der turde sige sin mening. Ja, Grete